Hej folkens! Hej folkens! Hold da op. Det er jo helt hyggeligt herinde. Den her video er betalt af Nationalmuseet. Og hvorfor er den ikke det søde? Det er faktisk fordi, at vi er på Nationalmuseet lige nu. Vi er faktisk i deres helt nye udstilling, der hedder Natmuseet. Og det her den er en speciel udstilling, der handler om det at være bange for mørket. Det at være mørkeret, det er måske ikke altid en ting, mange har lyst til at indrømme, de er. Fordi det er jo, så er man jo, du ved. Så er man jo lige pludselig weak, så er man jo svagagtigt, og det tør folk ikke altid vise. Men ved I hvad? Der er ingen skam i at være mørkeret. Det er der nemlig ikke. Lige præcis. Faktisk, tro det eller ej, jeg var faktisk mørkeret som lille. Og det er faktisk en lidt sjov historie, hvorfor jeg var mørkeret. Grunden til, at jeg blev mørkeret, det var fordi min farmor og farfar, de havde en kat, og den kat, han var lidt flabet og lidt fræk, fordi at han er jo blevet drillet rigtig meget. Så jeg synes, han var lidt uhyggelig nogle gange, for han kunne godt finde på at slå lidt igen, hvis nu man irriterede ham. Så på et tidspunkt havde jeg kigget under sofaen, da det var bælragende mørkt i lokalet, og der så man bare hans skinnende øjne foran sig. De der lille katteøjne der. Ja, og jeg blev bare så bange for mørke efter det faktisk. Jeg var faktisk bange for mørke i ret lang tid. Det kan jeg godt forstå, at den er lidt creepy. Det var lidt creepy. Jeg tror også, jeg ville have været bange for mørke, hvis jeg havde sådan oplevet det. Men nu hvor vi snakker om det, jeg har faktisk aldrig været bange for mørke. Har du slet ikke været bange for mørke? Aldrig. Og jeg tror det er lidt det her med, at jeg altid har forbundet mørket med afslapning. Jeg synes sådan, når der er mørkt, så er det fordi, du skal sove. Og jeg elsker at sove. Så jeg tror derfor aldrig, jeg har været bange. Du ved, jeg har altid været sådan i tætte omgivelser, eller rare omgivelser. Så jeg tror lidt, det er derfor, jeg aldrig rigtig har været bange for mørket. Så det er lidt sjovt, det der med, at vi sådan totalt kontraster af hinanden på det punkt. Og det sjove er ikke, det der, det er jo bare komplet det modsatte af, hvordan det var i gamle dage, og det er jo det, som der skulle være i den udstilling. Så det glæder mig til, at vi prøver at gå ind og kigge på. Så ved I hvad? Jeg synes faktisk bare, at vi skal prøve at tage et kig ind i deres udstilling og se, hvordan det var at være mørkeret i gamle dage. Det synes jeg lyder som en uhyggelig idé, men jeg er glad for, at jeg ikke er så mørkeret længere. Det er godt. Ellers så kan du altid kramme mig, hvis du bliver for bange. Der er masser af spøgelser, monstre og mareridt. Tegn din værste nattefrygt. Nå, man kan godt se, der er allerede lagt godt op her. Okay, dig. Vi kan godt se, hvad det der er, det skal ligne. Vi kan allerede godt se, hvad det er folk, de er bange for. Der er også mange bange for PlayStation 4 Pro. Og det kan jeg godt forstå. Det kan jeg også godt se. Ja, den er også bange for. Der er også mange, der ikke vil have mere PlayStation 4. Det er også faktisk, min værste mareridt. Der er faktisk rigtig mange, der er bange for ikke at have mere PlayStation 4. Jeg tror, de er bange for, det går i stykker. Der er altså... Ej, det der lyde der er myggende, ikke? Hvad? What? Jeg troede, det var noget, nogen havde tegnet. Det lyser op. Hvad? Okay, det er creepy. Det der er ikke creepy. Og det er træ. Så sødt. Håber du overlever nat. Træd ind i natten. Hvis du tør. Jeg ved ikke helt. Altså, det værste er allerede her. Der er allerede sådan ret sænket lyset. Okay, der er, i mindste siger den ikke alle spøgelser er onde. Som værste vareridt. Det er kvajnumsen. Det er kvajnumsen, der er sur. Fordi klokken slår 12. Og de monetization også bare lidt. Du har lagt alle de værste mareridter op på en. Det har jeg. Håber, at du overlever natten. Jeg vil da meget gerne overleve. Mange tak. Jeg vil helst ikke dø i dag. Jeg har meget at opnå endnu. Hallo? Er der nogen? Hvad? Der er ild! Der er lidt varmt herinde. Det er meget dejligt med ilden. Det brænder lidt. Hvor er du? Hej. Jeg kan sætte dig ned her på bordet. Okay, jamen, det er helt i orden. Okay. Jeg sætter bare ned. Jamen, det er en kold vind, der blæser udenfor. Ja, det er ret koldt. Det er godt, at vi kan varme os lidt her ved ilden fra kaminen. Ja, faktisk rigtig gerne. Jeg vil gerne tættere på. Vi må hellere lige se efter, om kniven over døren sidder ordentligt fast. Kniven? Hvilken kniv? Shit, der hænger en kniv her. Hvad? Prøv at se, jeg skulle hænge en kniv over din dør for at være sikker. Jeg synes, jeg kan mærke noget nede ved mine fødder. Nej, lad være. Stop it. What? Hvad er der så her? Da. Det var bare en af hønsene. En høne under? What? Det skal jo også være noget utrygt til ro. Nej. Gå med dig, Maren. Maren, Maren, Maren. Please, just be there. Du bliver bare der. Ja. Nå. Ja. Jo. Skal vi prøve at tage den ud? Gør det. Det der mareridtshul her. Er der noget i det? Nej, der er ikke noget i. Jeg fik et chok. Okay, jeg skal nok prøve. Det kan jo ikke der kommer noget ind. Så tager jeg lige skoene af. Du skal huske, du skal ligge med nakken oppe. Du må ikke ligge flat.
Åh, okay. Men du skal ligge ned, men du skal have hovedet op. Det ved du godt, det var det hun sagde. Det er vigtigt. Ligge helt fladt, hovedet op. Helt fladt, hovedet op. Hovedet op, eller så kommer hun. Hun kommer og nakker dig. Altså, man må godt ligge ned, ikke? Men ikke helt fladt. Du skal have hovedet opad. Ja, så sker det. Åh, sådan spøgelser og alt muligt. Jeg vil sige, jeg er glad for, at jeg er voksen. Fordi som lille, ikke? Jeg havde synes, det her havde været sådan pænt og hyggeligt, faktisk. Jeg tror ikke, du synes, det var pænt spooky som lille. Hvad? Undskyld, hvem er du? Okay. Okay. Så vi går tættere, eller? Det tror jeg. Nubber vi bare væk? Hvad er det her? Hvad er det? Prøv at se den ser cool ud. Kan man røre? Oh my god. That's pretty cool. Okay, det er cool. Og den er også rød nede i bunden. Det er sådan en fancy gryde. Du er en født heks, sød. What? Kaldte du mig lige en heks? Ja, det gør jeg. Op med røgen. Op med røgen. Prøv at se, det her sidder. Hvad er det der? Der er sådan en lille mylvarephul. Jeg tør næsten ikke se, hvad der er derinde. Hej. Jeg håber ikke, du får en knogle derinde eller sådan noget. Er det... What? Og den lægger jeg... Hvad? Kabutops, hvad laver du? Ej, what the f... Jeg tror bare, vi lægger den tilbage. Jeg tror bare, vi lægger den tilbage, hvor den kom fra. Det er ikke også det der. Det er garanteret et dyrs aftensmad. Det hygger dig bare med den der. Lygtemanden, han lokker med små lysglimt i mørket. Pas på lygtemanden. Så du ikke far vild. Hvem er lygtemanden? Slender. Nej, okay, er fandenløse laksegade. Det er ikke i orden. Det er ikke i orden. Nej, det er faktisk ret spooky, det der. Ej, ja, den har øjne. Jeg må godt tænke på, den er hyggelig. Reaper, is that you? Det er så meget Reaper, det der. Jeg kan ikke lide, jeg bliver faktisk bange der. De der mus der. Ej, ja. Der er mus, der løber. Ja, jeg blev faktisk... Jeg fik faktisk et lille chok. Det smager i røret. Tag den for, lægger af. Nå, jeg nåede det ikke. Hvad er der i? Er der en rotte i? Ej, jeg tror, det er rotter. Så kom vi igennem udstillingen. Ja, vi kom faktisk igennem. Blev du mere bange? Vi kom faktisk igennem. Altså, der var faktisk et tidspunkt, hvor jeg faktisk blev forskrækket af den der mus på gulvet. Ja, jeg synes også, den der med musen var lidt creepy. Ja, jeg havde ikke set den komme, så lige pludselig så man bare sådan i siden sådan, men hvad er det, der bevæger sig? Ja, så jeg blev faktisk lidt forskrækket. Også det der med tynderne, det der med de der rotter, det var sådan Ja, og det er også lidt creepy. Det var faktisk lidt uhyggeligt med det. Så lidt bange blev man faktisk en gang imellem. Og jeg vil sige, hvis jeg havde været lille og stadig været mørkeret, jeg synes, det der havde været mere monster uhyggeligt derinde. Det kunne jeg også godt forestille mig, jeg også ville synes bare pænt uhyggeligt. Ja, jeg tror, det har været pænt uhyggeligt. Men hvis I har lyst til at prøve at se den her udstilling, jamen så er det jo selvfølgelig på Nationalmuseum. Og det er faktisk her i påskeferien, at den faktisk er åben. Så I har faktisk mulighed for at komme og se det. Og ved I hvad, faktisk endnu mere, ikke? Vi vil gerne spørge jer derude i kommentarerne. Vi vil gerne spørge jer, hvad er det mest uhyggelige, I ved ved natten? Hvad er det mest uhyggelige? Det er mere, er det for eksempel uglerne, man kan høre udenfor, der er uhyggelige? Er det den farlige snemand under skabet, eller et eller andet? Er det sådan, altså, jeg ville være pænt bange, hvis der var en snemand under mit skab. Ja, det ville jeg faktisk også være. Men det må I meget gerne skrive ned i kommentarerne, fordi kommentarsektionen, den er jeres. Og det der så er, det er faktisk, at vi vil udvælge én kommentar, og den kommentar vil vinde en billet til en voksen og et barn til Nationalmuseet, hvor I så selvfølgelig kan komme ud og se den her udstilling her. Så ved I hvad, folkens. Jeg tror ikke, vi har så meget mere at sige, udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!